Sketch et eller andet, part et eller andet, nummer et eller andet. Sten! Kom her. Ja, nej, kom her. Kom herhen. Hvad er der? Nej, du skal lige gå ud i Bryggers, og så skal du lige hente noget slik. Det er fredag. Og du ved godt, at 7:00, så er der Disney Show. Disney Show. Så skal du hente guf, fordi så er der fredagsguf. Jamen, altså, ja, okay. Jeg skal nok gå ud og hente noget slik ude i Bryggers. Jeg går... Nej, vi skal spille om det. Er du klar? Jamen, hvad skal vi... Vi skal spille sten, saks og papir. Okay, det kan vi da godt, altså. Slap nu af, ikke? Ja. Det siger du nu. Men bagefter. Ja. Sten, saks, papir. Okay, jamen, du tabte, ikke? Du har sten, og jeg har papir, så du tabte. Nej. Det gør jeg faktisk ikke. Fordi det kan godt være, at det faktisk lignede et papir. Men det var det faktisk ikke. Fordi jeg ved ikke, om jeg huskede at sige, at vi spillede med det. Men det gør vi altså. Vi spiller med ild og orkan og torden og vand og så videre. Vi spiller ligesom sten, saks, papir upgraded version. Så det var faktisk ild. Jeg havde ild. Jeg satte ild til dit skide papir. Nå, ja, okay. Jamen, fair nok. Jeg går ud og henter noget guf. Nej, det er ikke godt nok. Det er ikke godt nok. Fordi jeg vandt. Og vi spillede ligesom om lidt mere end bare hente slik i Bryggers, ikke? Nej, du sagde at vi bare skulle spille om, hvem der henter slik. Nej! Det gjorde vi faktisk ikke! Vel?